Hvad så? I dag der er jeg, Niels og Andreas. Vi er på tur med klassen nede på stranden, som I kan se. Og vi sidder under broen, imens de andre de har sådan noget løb i Gotland. Ja. Så bare chiller bare. Så det er vist dem vandet der. Og vandet det ser rigtig flot ud. Viser. Vi skal lige se noget film her. Vi sidder bare og chiller. Vi vender tilbage senere. Så vi ses lige nu. Vi er lige på vej over til legepladsen. Nej, vi gider sgu ikke over på toilettet. Vi skal ikke ind og skide. Vi er lige på vej over til toilettet. Så nej, vi er lige på over til legepladsen, hvor alle de små børn de er. Som I kan se. Prøv at se den der hund der. De skulle da pisse lille, de der børn. Wow. Hvad er der? Prøv at vise det. Så kæft, der er mange små børn. Nå, skal vi ikke lige gå til Fred? Vi skal også lige have dem her af. Nå ja. Det er fordi, vi skal ned under stenene der. Ja, så skulle vi have redningsvest på. For sikkerheds skyld. Og Vi kommer lige tilbage, når vi lige har taget dem med. Ja, vi kommer tilbage, når vi lige har taget dem med. Vi har fået, hvad hedder det? Fuck, vores lærer, hun er derinde, så jeg skal bare lige... Jeg går ikke med telefonen, godt. Jeg går med telefonen igen. Nå, men vi har lige fået vesterne af. Fuck dig på. Jeg har faktisk stadig vest på. Ja, men vi har fået redningsvesten af. Ja, der var den. Hvor fuck er Maria simpelthen? Haralle, sig hej til vores blog. Skal du være med? Jeg står lige derovre filme. Ja, rolig. Vi siger bare, at vi ikke filmer. Maria, vi filmer ikke. Kom, jeg skal sgu ikke komme fiskerne med i telefonfag. Ja, det er tud. Nu er de andre lige gået ind for... Jeg tror, hvis de skulle ind med koks fiskestang eller sådan noget. Men så står jeg bare lige her og venter. Så det er sådan set ikke fint nok. Så det nu venter vi. Og vi venter. Og vi venter. Og vi venter stadig. Vi venter stadig. Vi venter stadig. Vi venter stadig. De er mega langsomme. Nu tror jeg snart, de kommer. Og vi er her nu. Okay. Fuck. Josefine kommer. Nej. Kakken går herover, vi går herover. Vi laver ikke vlog, Josefine. Josefine, der bare lade være, man går herover. Vi står slet ikke og kigger på telefonen. Det er bare fucking nemt det her, for man skal jo bare ikke lave noget. Hvem er jeg? Kort, jeg har en idé. Hvorfor livestreamer vi ikke? Det bliver for heller ikke. Det gør det heller ikke. Måske kommer der livestream. Ja. Hvad skal Foxchef lave heroppe? På løbepladsen. Det ved jeg da ikke. Jeg går bare rundt, så vores lærer ikke ser os. Ja, slap af, bro. Hvor lige nu, dude? Ej, hende Maria og hende der, de står bare og snakker, så I ser os ikke. Nej, fuck det. Nej, det må man ikke. Ej, det må man nemlig ikke. Nå, drenge, hvad skal vi lave? Hej, Nej, Gustav. Skal vi lige til Christian? Vi kommer tilbage lige om lidt, drenge. Så er vi lige i gang med at få noget at spise, og vi skal over på legepladsen. Ikke også, Magnus? Hej, Siglas! Hvad er Silas? Prøv lige at filme mig. Siglas, har du set Frederik i dag? Har du set Frederik? Det her, det er min bro. Ej, det er Frederiks bro. Kom, vi skal også lege med et lille barn. Hvad? Vi skal også lege med et lille barn. Nej, jeg har en idé, Du skal kokke og Niels skal til at fejde. Vi leger lige. Ja. Og vinderne er kok. Round 2. Fight. Okay, vi er gået i gang. Kan Niels gøre det? Niels han vinder den til runde. Den sidste afgørende runde. Yes. Skal vi tage op i rutsjebanen, ikke også? High five. Så. Må jeg komme ind? Nej. Der er ikke der kommer ind. Må vi ikke lige tage rutsjebanen? Jo. Tak. Jeg slog ryggen ind i. Så. Niels, vi ryster sammen. Ui!
Sille, du skal være sød mod de små børn. Hey, jeg skyder ikke særlig hårdt. Men de skulle da ikke særlig gode til det der. Det er de faktisk. De er faktisk mega gode til at gribe. Hey, Rømme Hedley er der. Har det faktisk ramt 2 gange i starten? Gjorde det? Sille, hun bliver totalt wreck. Hey, Drenge, nu er der parkourskilt. 360! Åh, 360! jeg skal lige filme den. Og så kom hen igennem. Og igennem der. Skal så komme vi op til... Ja, Hey, hvad hedder du? Emma. Hej, Emma. det er godt nok et flot navn. Ja, den skal lige med. Så Sebastian med. Det er godt. Ja, Hvad klasse går du i? så er det en med en. Sådan. Det er en god klasse. Det er det. Hvad Fuck mig, A, det B er eller C? han A, B eller C? C. Hvad Okay, fanden? Det skal være af. A for det win. Altså. Nå. Vi vender tilbage, når vi lige har fundet noget spændende at lave. Ja, ses. Vi er lige løbet væk fra Niels. Vi prøver at trolle ham lidt sådan over. Fuck, man, vi løber ind imellem alle de her hus. Hvor fanden er han? Han er der! Han er der! Han kommer gående om bagved. Okay. Vi løber op herovre. Vi løber op og troller ham. Jeg tror, min snabber, der går op. Det der. Hvor er han? Han kommer rundt derinde et eller andet sted. That's gonna be crazy. Hvor han kommer derover. Ja, så. Hallo, I må ikke larme så meget derude. Nej, hold nu kæft. Nej. Han hører jeg jo. Hold nu kæft. Nå, det var dig, der snakkede, Henry. Der er kommet en mand. Det kommer ind i en telefon. Eller en telefon, en mål. Hvor Manilla han er. Hvor han er. Hej. Hvor fuck Manilla er. Her, duk. Ja. Zoom ind på ham for helvede. Enemy spotted. Og Vi tog lige en lille løbetur. hele tiden skal få et hus. Så står han bare og æder toast foran os, mand. Fem hack. Ja. Nå, Niels? vi ses lige om lidt. Jeg tror, det var alt for den her blog, ikke også, Andreas? Jo, vi ses. Husk at følge mig på Instagram. Det Det er står op på skærmen nu. Andreas _bio, hvis det Ja, ikke og kommer så op, følg mig fordi lige. han er ikke så god til at Hold nu reagere. kæft. Og Vi så ses, og husk at følge Kok til den sejeste i verden. Hej.